Velkommen til Søndagscafé. Tak for det. Vi skal synge en gammel morgensang i dag. Det er Weisse, der har lavet melodien, og det er ikke ham fra Badehotellet. Ved han ikke også Weisse, eller? Har det ved jeg ikke, Badehotellet. Det gør jeg heller ikke. Det tror jeg faktisk er ret usædvanligt. Der sidder to sammen, som ikke ser Badehotellet. Men jeg tror nok, han hedder Weisse, ham som også sådan spiller klaver der. Den er fra 1837, og det er Ingemann, som har lavet teksten. Sagde du lige, at I sang den til din konfirmation? Ja. I kirken eller hjemme? I kirken. Ja. Hvordan blev du egentlig konfirmeret? Jeg blev konfirmeret over i Nørrelandskirken. Ja. Ja. Sammen med din... Du er jo trilling. Ja, trilling. Altså, det er jo et hæftigt. Ja. Et hæftigt hjem. Ja. Ja. Sammen med en af dem. Sammen med en af dem. Sammen med Sofie. Ja. Ja. Hvad, blev Jane konfirmeret en anden dag? Så hun blev konfirmeret dagen efter vores fødselsdag. 7. maj? Ja. Og hvornår blev du? 11. marts. Nå, så var det også lidt tid imellem. Ja. Ja. Men så tidligt bliver vi i Nørrelandskirken. Ja. Ja. Altså, holdt I to kæmpe fester så? Nej, vi holdt en fest der den 7. maj. Ja. Ja. Så du havde du kjole på? Ja. Begge dage? Ja. Ja, det var lidt rart at få lov at prøve den igen, eller? Ja. Og det var faktisk min bedste far, der valgte min kjole. Var det? Mhm. Det var han god til at vælge, så? Ja. Nå. Han havde to at vælge imellem, og ja. Så valgte han, hvad fanden det skulle være. Ja. Det var... Var I helt forskellige alle tre, eller? Ja. Mm. Det var vi. Ja. Kan du huske dit konfirmationsord? Jeg tror, vi havde det samme alle sammen. Ja. Og jeg tror, at det er Gud er med dig alle dage ind til verdens ende. Ja. Og det tror jeg egentlig, alle dem, der var på det hold, havde det samme. Nå, det var da egentlig fint. Ja. Jeg havde, og det er sjovt, man kan huske sådan noget, fordi jeg har jo ikke sådan brugt min konfirmationsord. Nej. Men jeg synes nemlig, jeg fik den allerbedste. Han er allerbedste, der står i hele Bibelen. Så blive da tro, håb og kærlighed, disse tre. Men størst af alt er kærligheden. Det er rigtigt. Ja. Ja, det er skrevet sange om det. Men det er det nu også om lige. Ja. Ja. Vi skal synge. Nu siger det til hinanden. Ja. Gud ånder på
Det er mange år siden, jeg har sunget den. Ja. Ja. Havde I morgensang på Storårsskolen? Ja. Kan du huske det? Ja. Eller ved du det? Jeg kan huske det lidt. Ja. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad vi sang. Nej. Men jeg kan huske det lidt. Kan jeg vide, om du... Altså, tror du kendte den, inden du skulle konfirmeres? Ja, ja, det gjorde jeg. Det er egentlig også meget sjovt, at... altså, når vi nu lige snakker om din konfirmation, nu kommer jeg lige i tanken hen. Det var jo før dit anfald. Kan du huske det, eller er det fordi, at du har set billeder og har fået det genfortalt? Det kan jeg godt huske. Ja. Ja. Så der er sådan nogle lommer, som... Ja. Som du kan huske. Ja. Ja. Det er sådan et sjovt ting på, hvad det er, der gør, at det kan man lige huske, og så er det noget, man ikke kan huske, og hvorfor er det lige det, man ikke kan huske? Ja. Ja. Jeg er begyndt sådan, hvis der er en, som sådan smiler særlig meget til mig, så tænker jeg, det er nok fordi, vi kender hinanden. Jeg ville bare sådan ønske, at jeg kunne huske alle de mennesker, jeg har mødt på min vej. Men jeg har mødt rigtig mange. Ja. Og så når der er en, som sådan smiler ekstra meget, så siger jeg, hvordan er det nu? Kender vi ikke hinanden? Og det er jo egentlig sådan, fordi så har jeg ligesom lagt op til, så kan du sige, hvor vi kender hinanden fra. Men hvis den anden så ikke kendte mig, så begyndte de at grænse. Det ved jeg da ikke, hvor kommer du fra, og hvor har du været henne? Så det er nogle gange, ja, det er nogle gange lidt svært, det er, man vil så gerne. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Nå, Agnes, skal vi slutte det her af? Ja. Ja. Fortsat god søndag. Det ved jeg ikke. Ses vi igen til søndagscafé? Måske. Måske. Men jeg ved aldrig. Ha' det godt.